Du lytter til Radio Soft, som i dag har fokus på livet uden for vores kære atmosfære. Og i dag, kære lytter, har jeg som altid en meget kompetent ekspert i studiet. Det er hr. Janus Lauritsen. Janus har en Ph.D. i Astrophysics på Cambridge University og er nu ansat hos Niels Bohr Instituttet, hvor han er ledende forsker inden for rumfart og astronomi. Ydermere har han gang i et spændende projekt for den amerikanske rumfartsadministration, NASA. Og Janus, hvad er det for et projekt, I har gang i lige nu? Jamen, mange tak for den fine introduktion. Altså, for at gøre en kort historie lang, eller for at gøre en lang historie kort, så kan man sige, at det vi i øjeblikket forsker rigtig meget i, det er, at vi skal have afsøgt nogle andre planeter med det simple formål at finde liv. I øjeblikket der har vi en kommission, som er i fuld gang med at arbejde på en sonde, som vi sender afsted til månen i Europa, som tilhører intet mindre end solsystemets største planet, nemlig Jupiter. Ja, men præcis hvad er det, som gør, at dette eksperiment er så enormt spændende? Jamen Frederik, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Altså først og fremmest, så kan man jo sige, at det her det er en del af en lang proces, hvor vi mennesker vi bestræber at lære vores egen verden bedre at kende. Men samtidig, så er denne enorme interesse for rumforskning også et tydeligt resultat af, at vores planet faktisk, selvom vi ikke alle sammen er klar over det, er enormt truet. Vi bliver altså på et tidspunkt nødt til at finde et nyt sted at leve, og det er noget af det, som vi i NASA forsøger at skabe ud for. Men kære Janus, jeg har dog en undren. Hvorfor er det, vi behøver at søge så langt væk som ud til månen i Europa for at finde liv, når det udenbart virker mere naturligt, at planeter er tættere på jorden for gode livsbetingelser? Jamen, det er et spørgsmål, som jeg rigtig godt kan forstå, du stiller mig. Og det er en ting, som jeg nok kunne forestille mig undrer rigtig mange. Altså, Europa, månen Europa, som tilhører Jupiter, ligger altså uden for den beboelige zone. Det betyder dog ikke, at vi kan udelukke liv på planeten Europa. For det der sker, det er, at Europa er dækket af et stort isdække. Men under det her isdække, der mener man, at man kan finde flydende vand. Det er jo i sig selv ikke nok til, at der kan være liv. Men man har samtidig også en idé om, at der er en vulkansk aktivitet under vandet. Så altså en undervandsaktivitet, som kan skabe nogle kemiske forbindelser og sprede nogle stoffer, som kan danne noget liv. Det er derfor, vi bruger Europa til at søge. Og således nåede vi altså igennem dagens program. Og man kan da kun konkludere, at det er en enormt spændende fremtid, vi går i møde. Du har lyttet til Radio Soft's vidensmagasin. I studiet var det ekspert Janus Lauritsen og jeg, Frederik Valør, takker af for i dag. Vi slutter af med denne vidunderlige sang, indspillet og distribueret af Stevie Wonder. På gensyn.